her er en påstand. I 109% af danske hjem, der er det kvinden, der styrer indretningen. Men ville det ikke være fedt, hvis hun turde lade manden komme til, og han i øvrigt var mand nok til at sætte sit præg på boligen? Jeg er i hvert fald klar. Jeg har allieret mig med en superfed designer og en hel pose penge. Så hvis I tør eller kender dem, vi skal bruge, så er det ind på herre.tv2.dk. Jeg glæder mig til at høre fra jer.